Først, så det første, man tænker, det er jo, da vi står nede i Fredericia, og dommeren, han fløjter af, og man løber hen til sin nærmeste holdkammerat, og omfavner hinanden, og løber ned til alle vores fans, der står nede i hjørnet, og nu ved vi, at vi skal til parken, og vi skal fylde en masse busser med fans. Mega fedt at få lov til at spille en pokalfinale, og jeg synes vi var gode. Som sagt var Brøndby jo virkelig, virkelig godt kørende, og der var ikke ret mange, der havde spået os nogen chancer overhovedet. Jeg tror måske de fleste havde forventet, at vi ville tage rimelig sikkert. Og vi skulle også vende os til at spille i en kulisse, der gjorde, at vi ikke rigtig kunne høre, hvad vi sagde til hinanden. Jeg slet ikke kunne høre, hvad Peter råbte ud fra sidelinjen. Det var meget specielt. Det var noget helt nyt. Men jeg synes, vi gjorde det godt, og det var helt vildt fedt at komme foran. Det var fedt at give fansene i hvert fald lige den, at de kunne få lov til at juble. Madsson får sig frispark. Duel med Benedikt Rykker. Ja, han fløjter mere for holde situationer, end han gør, når der bliver noget nærkamp nede ved gulvet. Her har Rykker selvfølgelig fat i Madsson. Dyb aflevering, og den er dimmerne, den der. David Skjert Larsen vælger lommen, den der ind over. Og 1-0 til Silkeborg. Stik imod spil, og i virkeligheden også imod chancer. 1-0 til Silkeborg. Jeg får næsten guldkysning, når jeg sidder og snakker om det nu. Man træder ind på banen, og der er så mange tilskuere, og der er så mange Silkeborg-fans, der har taget turen til den lange tur til København, og vi starter med at komme foran, og man tænker, kan det her lade sig gøre? Vi har kæmpet os hele vejen til finalen, og vi har været i strafsparkkonkurrence og forlænget spilletid i mange kampe, og nu er vi kraftedeme foran mod Brøndby i parken. Ligesom man også har snakket om, hvad man kan gøre op i bagrum bagved de lidt tungere midterforsvar her, for at have lov at løbe. Der er ikke offside i situationen. Og så den her kølige afslutning over Rønnow. Jamen, jeg synes faktisk, vi spiller egentlig lige op med dem, synes jeg. De brænder nogle store chancer, og så scorer vi, David scorer et godt mål. Og så tænker man jo egentlig, at det kan lade sig gøre nu, altså, og vi er med. Og lige indtil det sidste, så synes jeg faktisk, vi kæmper rigtig godt, og alle tror på det. Men altså, de var jo lige den tand bedre end os, og det var også fuldt fortjent, de fik pokalen. Så. Og desværre så holdt det ikke ret lang tid, men jeg synes, vi gav dem kamp til stregen, og vi havde jo fået at vide, at der var ingen chance for, at vi kunne gøre noget som helst i den finale. Men det var sgu tættere på, end resultatet måske lige ser ud til sidst. Og det kunne sgu være fedt at stå og løfte pokalen og tage dem hjem til Silkeborg, og dermed også skrive sig ind i historiebøgerne, men det må vi gøre en anden gang.